klubbet ved at lægge den ejerske sund middagspark. Velkommen til dagens modstander fra Thisted. Så skal vi byde et varmt velkommen til vores helte i blåt og hvidt, hele Øshøj. Her kommer Fremad Amager. Store personligheder, som hver især får en buket blomster. Først så skal vi sige tak for fire gode år med John Faxe Jensen, som forlader klubben efter sæsonen. Et stort tak til vores cheftræner. Vi ønsker ham alt held og lykke med fremtiden. Næste mand i rækken er Morten Nordstrand, som efter denne sæson stiller støvlerne på hylden. Vi takker Nordstrand for tiden i klubben og den fine sæson. Alt held og lykke til Nordstrand fra Borger. Sidste mand i rækken er en mand med hele 267 kampe for vores klub. Efter mange sæsoner af klubben skal der lyde et stort tak til Mo for sit arbejde på og uden på banen. Alt held og lykke til Mo fremover. Thank you.
fodbold den 20.